Gutter, gutter, gutter. Jeg har en pisse fed video klar til jer i dag. Det synes jeg i hvert fald selv, så er det selvfølgelig mega ærgerligt, hvis I ikke synes det. Men vi skal i gang med min top 10-serie igen, fordi nu er der kommet en hel masse nye kort ud i FIFA, så vi skal selvfølgelig i gang med at se, hvem der er de bedste på de bedste positioner. Men inden vi skal det, så er der en af mine seere på Twitch, der kom med den her fænomenale idé, at jeg skal lave en top 10 hold i FIFA 22. Og det bliver gjort på den her måde, at jeg tænker sådan head-to-head-agtigt. Altså hvis jeg skulle spille en head-to-head-turnering, hvilke hold ville jeg så vælge, hvis de havde deres specialkort i FIFA. Så jeg har altså været inde og bruge flere timer på research, hvem der har de bedste spillere, og hvilke hold der sådan overall er bedst. Og jeg er kommet frem til sådan en lille liste. 11 hold faktisk, og kun én honorable mention. Og det er jo ikke sikkert, I er enige, men jeg har også gået efter sådan lidt, hvad jeg synes, der er sjovt, og hvilke hold, hvor der er nogle super sjove spillere, og hvem der har flest svagheder og sådan noget. Så lad os lige se, hvis I er klar på, at top 10-serien snart går i gang igen, så lad os lige få den her video op på 300 likes. Det vil gøre mig sindssygt glad. Husk selvfølgelig også at subscribe til kanalen, og ellers så lad os bare komme i gang og se på nogle vanvittige hold. Og jeg vil gerne starte på forhånd med at sige undskyld for alle reklamerne. I ved, Footbin er fyldt med reklamer, og det kan jeg desværre ikke gøre noget ved. Men som I kan se oppe i toppen, så har jeg altså lavet alle holdene. Jeg har heldigvis ikke navngivet dem, fordi så vil det være sådan lidt spoiler. Men honorable mention nummer 1, og ja, den eneste, det er altså Dortmund, som lige præcis ikke klarede listen. Men hvis jeg skulle stille op med Dortmund i head-to-head, så ville det altså være med det her hold. Og I kan nok regne ud, hvorfor at de ikke er kommet på listen. Altså den eneste offensive spiller, der kunne komme ind i startopstillingen, det skulle være Marlen, men ellers så mangler de altså ret meget. Hummels som CB, Meunier som højreback og 80 rated keeper. Det er altså ikke helt godt nok. Til gengæld det nye Chan-kort her og Bellingham. Altså en af de, det kunne være en af de bedste midtbaner i spillet. Haaland på toppen, mangler skills, Reina har jeg prøvet, er faktisk ikke særlig god, men generelt så synes jeg, at Collins for eksempel er en sindssyg spiller. Deres midtbane er god, Witzel også en god midtbanespiller. Men helt generelt så synes jeg, at Dortmund de mangler en lille smule for lige at klare den her liste. Men så skal vi ellers bare i gang. Lad os hoppe ind til nummer 10, som er Bayern München. Og prøv lige at se et hold, gutter. Det eneste, der er med Bayern München, det er, at de mangler en højreback. Og det er altså derfor, at jeg har smidt Gnabry ind på højrebacken her. Ellers så forsvaret. Klasse, midtbanen, sindssyg, offensiven, kunne godt bruge lidt mere, men helt generelt så synes jeg også, den er god. Altså, Lewandowski, vi ved, han er sådan lidt traktoragtig, men han har altså et 98 rated Timo Vierkort. Sané, 2-stjerne weakfoot, Coman har jeg faktisk spillet mod og er rigtig god. Så hvis Bayern de skulle højere op på listen, så skulle de altså bruge nogle lidt bedre offensive spillere, fordi midtbanen og forsvaret er faktisk rimelig stacked, men det er klart, at man skal bruge offensive spillere til at score mål. Så det er altså derfor, at vi har Bayern München her på 10. pladsen, og ja, jeg synes jo, jeg har brugt de fleste spillere i løbet af året, i hvert fald en del af dem, i hvert fald forsvarsspillerne, men hvordan det ville fungere med Gnabry på højre bak, det ved jeg ikke, det kommer jeg heldigvis heller ikke til at finde ud af. Men videre til 9. pladsen, hvor vi har Real Madrid, og hvad mangler Real Madrid? Jamen igen, ligesom Bayern, så mangler de i hvert fald en højre bak. Jeg har sat Lucas Vazquez ind, som egentlig er en okay højre bak. Jeg tror også godt, man ville kunne bruge en mand som Valverde, men ellers så offensivt, der har de jo mange gode spillere. De har Benzema, Hazard, som jeg har herude på bænken i startopstillingen, Vinicius, Bale og Rodrigo. De mangler den her superstjerne, og når jeg siger det, så er det Cristiano Ronaldo, som de jo har haft i så mange år. Har altså gjort Real Madrid ikke et lige så godt hold i head-to-head mere, fordi de mangler selvfølgelig deres store stjerne. Men de guldkort på venstrebanken, også sådan en lille smule finans, men jeg gætter på, at der ikke går særlig lang tid, inden han får et nyt specialkort. Casemiro her ser heller ikke ud til at være et synderligt godt kort, men alligevel, det er okay. Kan vi snakke om det her med, når et kort er 90 rated, men ikke har nogen stats over 90? I min optik giver det ingen mening. Men i hvert fald Vinicius og Bale, Modric, Valverde, Eder Militao, altså verdensklasse spillere. Så det er ikke fordi Real Madrid, de kunne måske godt være højere op på listen, men for mig, der, når man har spillet med Real Madrid så mange år, som jeg har med Cristiano som stjernen, så er det bare ikke det samme mere nu. Nummer 8, tror jeg, vi er nået til. Der har jeg altså valgt Juventus, og ja, det ved jeg ikke. Synes jeg egentlig, det her hold er bedre end Real Madrid? Det gør jeg måske ikke. Men jeg synes, det er et sjovt hold. De mangler en højreback eller en midtbanespiller. Som I kan se, jeg har sat Cuadrado ind på midten. Det her Champions League-kort, fordi Cuadrado er rigtig god som midtbanespiller. Men det har altså gjort, at jeg har måttet tage Chiellini flashback på højre bakken, og det går nok ikke helt, når han er venstrebenet, så måske man skulle bytte De Ligt og Chiellini. Selvfølgelig venstre bakken, Alexandro, han skal bruge et special kort, og det skal være hurtigst muligt. Alexandro har i mange år været en af de bedste spillere sådan i spillet på venstre bakken, men i år, der har han altså faldet af på den. Det er virkelig dårlig stats. Igen, 83 rated, men har ikke en eneste stat over 83. Til gengæld, offensiven, de fire offensive, og så Zakaria er altså rigtig, rigtig gode. Forsvaret kunne godt bruge lidt mere pace, men helt generelt, så synes jeg, at en Juve er
rigtig, rigtig fint. Et rigtig fint hold. Jeg synes dog, Real Madrid er bedre, så jeg bytter lige rundt på dem her. Nummer 7 er Barcelona. Heller ikke med fordoms storhed med Lionel Messi, men den her Future Stars promo, den har gjort rigtig, rigtig godt for Barcelona. Jeg kan ikke huske, om Dest han kom ud i løbet af Future Star eller Timo Weah, men i hvert fald inden for de sidste par uger har vi fået en klasse højreback, klasse midtbanespiller i Pedri og Ferran Torres. Ansu Fati er vist også lige kommet ud, tror jeg. Så i hvert fald et ganske fint hold. Forsvaret igen kunne godt bruge lidt mere. Vi ved, det her Piqué-kort, det er rigtig godt, ligesom sylekortet. Umtiti til gengæld knap så god. Hvis Araujo han nu havde fået Future Star eller et eller andet special kort, så havde holdet været en lille smule bedre. Ellers så er der altså Dembélé på højre kant med 5 stjerner, Coutinho med 5 stjerner. Så helt generelt så synes jeg bare, at de har lidt af det hele, og det kunne være et rigtig sjovt hold at spille med, hvis de var upgraded i head-to-head. De Jong burde også få et bedre kort på et tidspunkt. Det her, det var jo et top-tier kort for en måned siden, 2 måneder siden, men lige nu, der er der altså bare kommet bedre spillere ud. På 6. pladsen har vi Chelsea, og gutter, Chelsea er måske et af de hold, hvor det var sværest at finde ud af, hvilken formation og sådan noget, man skulle spille. Reece James, Azpilicueta, Pulisic er blevet sendt ud på bænken, og så vælger vi altså at køre sådan her. Jeg kunne godt overveje måske at sætte Havertz ind på Cam, og så Pulisic ind på kanten, fordi Pulisic er mere sådan en naturlig kant. Men problemet på det hold her, venner, det er offensiven. Timo Werner, Lukaku, begge to 60-stjernede skillers. Til gengæld, hvis du har det her Pulisic-kort og CX, så har du 2 5-stjernede skillers på kanterne. Det kan selvfølgelig godt bruges til et eller andet. 2 timer via spillere på midtbanen sammen med Havertz, som inden længe bliver opgraderet, og så altså nogle rigtig, rigtig gode forspillere. Så helt generelt Chelsea, hvis de nu bare havde nogle 5-star skillers, som man kunne bruge som angriber, så ville det være tip-top. Lukaku har lige fået en man of the match, der har opgraderet ham. Timo Werner bliver ikke opgraderet yderligere af et superkort, men igen, de her 60-stjernede skills, de gør bare forskellen, synes jeg. Næste hold på listen er måske den største overraskelse, synes jeg i hvert fald selv. Jeg er overrasket over, at jeg fandt plads til dem, men jeg har altså valgt at gå med AC Milan, og det er der altså faktisk kun én speciel grund til, og det er selvfølgelig Zlatan Ibrahimovic. Jeg går stadig og drømmer om, at jeg på et tidspunkt får råd til at prøve ham på et tidspunkt, fordi han ser så sindssygt ud, og helt generelt så, at AC Milan har fået så mange special kort her, det kan altså et eller andet. 2 svage positioner. Ved at umiddelbart sige Tomori og Florenzi. Florenzi er egentlig en fin spiller, men mangler lidt pace i forhold til at skulle stå højre bakken. Tomori er vel et eller andet sted bedre end Simon Kjær, men jeg har spillet med dem begge to, og jeg synes Simon Kjær er bedre. Offensiven, rigtig sjov. Brahim Diaz, Rafael Leao, Giroud og Ibrahimovic. Altså bare det meme med at spille med Giroud og Ibrahimovic i FIFA, det vil være grineren. Midtbanen er god, og så selvfølgelig Theo Hernandez, som jeg synes er spillets bedste venstreback. Trækker selvfølgelig også op lobsteren på kassen. Ham skal vi ikke snakke så meget om. Han har et special kort, det ser fedt ud. Det er der nogle af de andre klubber, der ikke har på keeperpositionen. Men i hvert fald fuld special kort her med AC Milan. Og helt generelt bare, ja, flot hold, synes jeg. Og helt bestemt fortjent, at de får en plads på den her liste. Fordi det er nok et af de hold, som jeg ville. Hvis det var sådan en turnering, man skulle spille for sjov, så var det nok sådan et hold, jeg kunne finde på at spille med. Bare for at have det sjovt. Men højere op på listen kommer de alligevel ikke, fordi der er 4 hold, der er bedre. Hvis vi tager nummer 4, så er det Manchester City. Og de mangler en CB. De mangler simpelthen en ekstra forsvarsspiller, fordi ellers så skal man altså spille den her tremandsformation, som jeg ikke synes er synderligt god. Udover det kunne de godt bruge en ekstra angriber på det her hold, kan I se. Jeg spiller med Phil Foden, men ellers så er der altså klassespiller over det hele. Jesus, det her 5-star skillerkort, det er måske faktisk det, der får dem over AC Milan for mig, fordi hvis du har et hold uden 5-star skillers, så kan jeg i hvert fald ikke spille med det. Så at Jesus har fået de her 5-star skillers, det gør altså, at der er 2 mand på holdet med 5-star skillers, hvilket er bedre end AC Milan. Ellers så selvfølgelig Rotten på venstre kant, det bryder vi os ikke om, men om ikke andet, så er han trods alt bedre end ja, guld et eller andet. Men fin midtbane med Gündogan, De Bruyne, Silva, godt forsvar med de 3 spillere her, men jeg ville jo selvfølgelig hellere spille en 4-bak-kæde. Men Laporte inform er ikke god nok til at komme på det hold her. Og så ser det bare dumt ud, når målmanden ikke har nogen informs. Men det er desværre, sådan alt desværre for nogen hold. Blandt andet Manchester City. På 3. pladsen har vi endnu en guldkeeper, kan jeg afsløre. Og det er Alisson. Og Liverpool, de har jo faktisk efterhånden fået nogle ret gode spillere. Jeg synes godt, man kunne bruge en bedre spiller på højre bak end Trent. Men det kommer der ikke, fordi de har ikke andre højrebacks. Nico Williams er udlejet, Joe Gomez spiller CB. Så man må nøjes med Trent. Måske han får en team of season i slutningen af året. Det gør han i hvert fald. Men det her kort, jeg har spillet med det, det er ikke synderligt godt. Men offensiven til gengæld ser altså rigtig, rigtig lækker ud. Jeg skal selvfølgelig lige bytte Shota og Diaz her. Sådan Diaz på kanten sammen med Salah og Mané og Shota på toppen. Hold nu op et hold. Altså fuldstændig vanvittigt. Så har jeg valgt at gå med Fabinho's
angriberkort her, og det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige til, men han har trods alt stadig 65 defending, hvilket vel er fint nok til at stå i en midtbane, i hvert fald i forhold til den måde, jeg spiller på. Men på bænken, jeg kunne godt overveje at smide en Firmino ind i startopstillingen i stedet for Fabinho. Han er lige så dårlig til at forsvare, han har bare 5-star skills. Og det betyder bare meget for mig, at der er en mand med 5-star skills, fordi det er virkelig det, Liverpool mangler. Til gengæld så tror jeg på, at Firmino stadig på et eller andet tidspunkt kommer til at få et godt special card, hvor han altså får 80 plus defending, og så kan man lige pludselig snakke om, at der er et rigtig godt hold. Men i marts, der skal jeg spille en udfordring med Liverpool-holdet her, og jeg ved ikke, om det kommer til at se sådan her ud, fordi det koster 5,3 mil. Det har jeg på ingen måde råd til, så spændende, hvor mange af de gode spillere, jeg får med på det hold. Men Liverpool er i hvert fald nummer 3 for mig, og desværre, vores rivaler ligger på andenpladsen, og det gør de af en speciel grund, og det er, at de har Cristiano Ronaldo. Men helt generelt, det hold, som de nu har fået United i FIFA, ser altså rigtig godt ud. Jeg ved godt, at Martial er skiftet til Sevilla og sådan noget, men han har trods alt stadig det her special card. Fred, kunne man tage ind på midtbanen og så smide Bruno op i stedet for Sancho? Det har jeg ikke valgt at gøre, fordi jeg synes simpelthen, både Bruno og Pogba er for langsomme til at spille kant. Sancho har kun én i pace mere, men han har trods alt 5-star skills, så han kan hygge lidt. Derudover mangler de en højreback, men til gengæld har de fået to gode venstrebacks i spillet, så jeg har valgt at smide Wan-Bissaka på bænken og så køre Shaw på højrebacken. Det ved jeg ikke, om jeg vil gøre, hvis jeg rent faktisk spillede med det hold her, men det har jeg i hvert fald gjort nu. Bailey har selvfølgelig også været en fin tilføjelse, har spillet en del mod ham, og han er semi-vanvittig, lad os sige det. Men Rashford, Ronaldo op foran, puha. Altså Cristiano alene er grunden til, at de ligger her United. Hvis han spillede stadig i Real Madrid, så havde Real Madrid ligget på anden pladsen, tror jeg. Fordi han er game-changing, spillets bedste spiller, spillets bedste angriber. Det er dog ikke nok til at komme udenom alle de spillere, som nummer 1 har. Og jeg tror nærmest, I ved det fra start af. Når I klikker ind på den her video, så ved I godt, hvem der ligger nummer 1. Fordi det er selvfølgelig PSG. Og jeg er ligeglad med, at Wijnaldum er på holdet. Nuno Mendes, Verratti, som er lidt outdated. Fordi Messi Timo Vier, Mbappe Timo Vier, Neymar, Winter Wildcard. Og ikke nok med det, jamen så har spillets bedste CB, Kimpembe, han har lige fået et special card. Og nu er vi alle sammen doomed mod folk, der har ham. Men prøv lige at se det hold her. Altså, overvej lige, hvis det her faktisk gik sådan i head-to-head, at deres kort blev upgraded ligesom i Ultimate Team, så ville det altså være, ja, så ville der i hvert fald ikke være særlig meget spænding om, hvilket hold man skulle bruge, når man spillede head-to-head, men jeg synes egentlig, at midtbanen det er det svageste. Jeg ved ikke lige, jeg kan ikke huske, hvem de har af spillere, men jeg tror ikke, der er nogen, der sådan decideret kan blive upgraded til at kunne være sådan rigtig, rigtig gode spillere. Altså, de har Paredes, de har Danilo Pereira, andre Herrera, sådan nogen der. Det er jo ikke fordi, at deres kort bliver sindssygt gode i FIFA på noget tidspunkt. Til gengæld Nuno Mendes. Kunne han ikke godt have fået en future star? Kunne han få noget på et eller andet tidspunkt? I don't know. Men han er i hvert fald det svage led i det forsvar her. Men jeg vil næsten våge at påstå, at det er fuldstændig lige meget med venstrebacken, når man har de tre forsvarsspillere her. Men det var i hvert fald min top 10, gutter. Husk lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvis der er noget, jeg fuldstændig har misset. Hvis der er et eller andet hold, som jeg slet ikke har med. Fordi jeg har virkelig brugt nogle timer på at forberede den her video, så jeg håber selvfølgelig, I kunne lide den. Og udover det, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber virkelig, I glæder jer til resten af top 10-serien. Selvfølgelig det er altid sjovt at lave, lige at sidde og studere og finde ud af, hvilke spillere, der er bedst på de forskellige positioner. Hvis I vil se de gamle top 10-episoder, så er der altså en playlist herinde på YouTube, som I selvfølgelig kan se. Men husk at smide den her video like, hvis I godt kunne lide den. Subscribe til kanalen, hvis I er nye, og ellers så ses vi altså bare i næste video.